Det skete bare ikke. Kæft, der er mange penge i den bødekasse. Må jeg ikke snakke til ham? Nej, du må jeg sgu ikke. Det er ham, der betaler mig. Det er han ikke. Det er ham, der betaler mig. Ja, jeg siger jo, der er noget til ham, mand. Hvad sagde du? Ja, jeg sagde det. Ja, det er noget. Er det Pige Junior eller Pige Lilleput fodbold, vi spiller, eller hvad, mand? Pige Lilleput? Ja, eller et eller andet. Kom, Peter. Ej, de to mand. Kan de så ikke få den ind? De to mand falder lige ned til.